Hej Cecilie. Jeg kan sgu ikke sige, hvad der gik gennem mit hoved dengang faktisk, for det er jo lang tid siden, jeg har skrevet det. Jeg kan kun huske, at jeg var meget optaget af, at der ligesom var de her selvmordsklinikker, og jeg var optaget af, så klart man afviste selvmord som et valg, man havde i Danmark, at der ligesom var etisk råd, som var så overbevist om, at det skulle man selvfølgelig ikke. Jeg er altid optaget af at undersøge, jeg kan ikke helt have, når alle lige pludselig er så overbeviste om, at noget skal være, at det her, det er det rigtige. Så er jeg nødt til at finde ud af, hvorfor er vi så bange for at tænke selvmord som et reelt valg. Det var det, der startede det, og så begyndte jeg bare at skrive på forskellige karakterer ud fra det, og prøvede at tage det her op på en eller anden form for filosofisk måde. Pøj med opgaven. Ha' det godt. Hej.